Jeg kan høre lyden af noget lækkert sodavand. Må jeg ikke godt få noget snart? Jo, jo, ja. Okay. Vi kan sige hjem til mig, jeg bor lige deroppe! Ja, okay. Hvad, har du glemt din nøgle? Det tror jeg, det er her. Så må vi altså prøve det på en eller anden måde, fordi altså, jeg skal helt vildt meget på toilet.